konferencen. Inden konferencen så spurgte jeg lidt til Gud, hvad vil du gerne sige til os? Og nu er jeg i gang med den her. Den er ikke helt færdig endnu, men den hedder Let It Go. Og det er lidt, at der er sæsoner i ens liv, hvor man bare sådan holder fast til noget i lidt for lang tid, men Gud han siger Let It Go gennem den der. Og så er der den anden, som jeg vil have taget fat i, den Bold and Beautiful. Og hende her, hun har fået fat i noget helt vidunderligt. Der er en lille skrøbelig blomst. Men hun har mod, og hun tænker, nu løber jeg. Så Bold and Beautiful. Og jeg vil lige sige også, at billederne er til salg, og de går 50-50 til missionen i Kvinder i Netværk, og en anden 50 til at vi kan fortsætte med at være kunstnere rundt omkring og sprede det profetiske budskab igennem billeder. Og aktionen løber til i morgen kl. 10.30, og man kommer simpelthen og siger, det billede vil jeg gerne have, og så er der, så det er den største pris, det er den, der ligesom får billedet. Så, ja. Jamen, jeg har malet det her indtil videre, og det kom, jeg har sådan, at jeg prøver på at intellektualisere det nogle gange lidt, og tænke, ah, Gud, hvad er det, du vil? Og han er bare sådan, det er blank vejret, indtil du er der, og skal gå ud i tro. Og jeg ligger mig på knæ ved lovsang i går, og så kommer det bare straks også med Exist og det med børnene, og han bare viser sådan, at han løfter et barn op i sine arme, og det er det, jeg ser. Og jeg er sådan helt, det kan du ikke mene, seriøst. Men han siger meget sådan bestemt til mig, er det dig eller mig, der skal male? Og jeg får gudsfrygt over her og bare sådan, okay, jeg skal nok prøve at gøre det, jeg kan bare være overgivet til dig. Og som I kan se, man kan ikke se hans ansigt og heller ikke barnet, så det er lidt op til den, der beskuer billedet, om det er dig, der er barnet selv, der er Guds barn, eller om ja, det er den næste generation, han løfter op for os, eller ja, hvad end det betyder for dig, eller har haft af påvirkning på dig, så er det det, han vil have igennem mig, so far. Og det er også på aktion, så det jeg solgte til, det går 50 til Exist og 50 til Børnders Mødre. Ja. Så har jeg malet det derovre. Vil du holde det her for mig? Og det er sådan, jeg blev ringet op, tror jeg, det er af Heidi for halvanden måned siden, og hun siger, vi har fået noget med et barn, og jeg kan ikke helt huske, specifikt, hvad det er, jeg har fået i bøn, og sådan, men vi vil bare gerne have, at du kommer med til konferencen. Og vi har lidt, eller sådan noget, måske noget natur og bjerge, eller et eller andet, du finder ud af det, og straks så har jeg skitsen på et af fire, og bestiller lader, og har været i gang i nok ja, den der måneds tid her med det. Og Herren han giver mig så skriftstedet under, hvad hedder det, jeres 30-års jubilæum i Esbjerg. I Livets Kilde. Nej, undskyld, Pinsekirken. Er det ikke? Nej, det er Livets Kilde. Sorry. Og han giver mig så det her skriftsted her. Herren, din godhed når til himlen, din trofasthed til skyerne, din retfærdighed er som Guds bjerge. Din domme som det store dyb, Herre, du frelser mennesker og dyr. Hvor dyrebar er dog din godhed, Gud. Mennesker søger tilflugt i din vingers skygge. De mætter sig ved overfloden i dit hus. Du lader dem drikke af din herlige bæk. For hos dig er livets kilde. I dit lys ser vi lyset. Bevar din troskab mod dem, der kender dig. Og din retfærdighed mod de oprigtige. Ja. Og det er sådan, det hele kom bare sådan, der er himlen, der er skyerne, der er bjergene, der er dybet, og dyrene, og ja, det nye rodskud, og det levende vand, det hele for mig er sådan, ja, og det skarpe blik for ørnen også, og historien omkring det her med, at ørnen ligesom sparker ungen ud, og så hvis ikke den kan ligesom flyve, så kommer den ned i farten og henter ungen op igen i reden. Og det er sådan, Gud er bare over for os. Han er trofast. Ja. Ja. Tusind tak.